Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Daniel Hegaards togkanal. Her har vi 50.06. Christine Svends datter. Som Intercity-tog. Røde dør. Og 54.06 og 52.06. Så 50.06 og 52.06, Christina Svends datter. Den her video må du godt sætte et ekstra like på, og mit navn er Daniel Hegaards togkanal. Vi ses i næste video her fra Aalborgs togstation, her fra året 2018. Og det var Intercity-toget, som det jeg husker.